Yo, what up boys and girls, velkommen til den her YouTube video her, hvor vi i dag prøver at spille endnu mere Blue. Sidste video der prøvede vi at klare bossen for 2 uger siden, og der har været en boss siden det, og den klarede jeg rimelig hurtigt. Jeg glemte at recorde det, ellers så ville jeg gerne lægge det op sådan en ugentlig ting, at vi lige klarer bossen. Men den her uge der er det altså en Halloween special, og jeg tror det betyder, at vi skal spille sammen med nogle af vores venner, fordi at det er noget co-op boss der er den her gang. Derfor har jeg taget min gode ven Elokrats under armen, muligvis lige 20 med lidt hjælp på screenshæren. Og så prøver vi at se, om vi kan klare bossen sammen. Hvis godt I kunne tænke jer at se flere bossbaner derude, så smag gerne like på. I kan stoppe nederne for at se alle mine fremtidige videoer. Tusind tak skal jeg have, fordi I supporter mig, boys. Ny video. Halloween i TD6. Der er kommet monster rundt omkring, der gemmer sig rundt omkring på banen. Nye skins. Noget med nogle indsamlingsstimmer, man kan få, hvis man klarer baner. Så kan man få nogle instaber og det. Men det er ikke det, vi er her for. Det, vi er her for, det er selvfølgelig bossbanen. Og det, der er specielt den her gang, som sagt, det er, at man ikke kun kan klare det alene. Man kan også klare det sammen med sine venner. Og den går altså både for 2, 3 og 4 spillere. Koden er FMSOMR. Er som I rigtig glad for, at din mor er sådan en dejlig dame. Klar? Det har jeg trykket på. Alle co-op spil deler penge og helte XP lige. Jeg tænker, at jeg giver dig til din hero, så bør vi op sammen til min hero. Det kunne vi godt. Jeg tror, Sauda som regel kan ja, en mini rimelig hårdt til at starte med. Jeg er lidt i tvivl, hvor at hun sådan får mest value, om det er... Jeg er nok at have hende her i starten et sted, tror du ikke? Her omkring. Hun kan også godt være god at sætte her på sådan kanten af smilehullet her, fordi det er ikke ret mange af de gode æber, der kan stå der. Der. Prøv at sætte den der engang. Det kan godt ske, at jeg skal give dig penge nu, for at du kan begynde at bygge nogle æbefarme. Jeg skal have Benjamin først. Okay. Du kan få Benjamin her, hvis jeg lige... Hvordan man giver penge? Åh, oh, der. Jeg ser den. Okay, her. Fik lige alle mine mons. Du skal altid se, hvor meget jeg har. Ja, det er sandt. Ja, værsgo. Bum. Bare plonk ham så langt ned i et eller andet lort sted som muligt. Altså, hvorfor har du købt et skin til ham? Og han er en DJ. Jeg får min første abe på ham nu. Nice. Sætter ham her på stærk, så lige om 350, så kan han dræbe metal. Og så har vi egentlig hele vejen op til runde 40, så handler det bare om for os at fortjene så mange penge som overhovedet muligt. Jeg er jo ikke ufatteligt længe til, at den kommer. Jeg tror, vi bliver nødt til bare at lade den rulle det første stykke, right? Og så dræbe den, når den kommer ind i munden. Tror du ikke? Jo. Oh. Jeg skal også have et eller andet til bagerst. Ja. Men jeg opgraderer ikke rigtig mere på det, min rydefarm lige nu. Men de... Hold da kæft, den er stor, mand. Men den har slet ikke særlig meget liv. Men den sådan skyder flere ud af de der ting der. Jeg har 2 kål lige nu. Jeg vil godt kunne... Købe et eller andet, der måske dealer noget damage til den eller noget. Jeg køber en her, som går op i midten nu. Nu har jeg spillet. Ja. Klar, men jeg skal også have noget til aller sidst. Jeg tror, jeg køber sådan en... For at sætte til at starte med, der køber jeg nok bare den her. Den plejer altid at være rimelig decent, når man ikke lige ved, hvad man skal op i. Men min hero rammer den her. Jeg har ikke set den først. Det er ikke meningen, I skal dræbe den der. Jo, Anders. Rul nu. Den er rimelig hardcore, ikke? Det kan man bare lige gøre. Men hvad fanden? Hvad sker der her? Jeg har jo ikke engang nogen. Vent, hallo? Den? Vi skal have mere damage, tror jeg. Færre penge, mere damage. Den har ikke så meget liv, som den normalt har. Så er det? Ja, jeg tror måske, det tog lidt overhånden med farmebrunnen. Vi havde altså 11 til sammen. Ja, det er faktisk lidt sandt. Altså, du kan godt... Altså, hvis du vil være farmemand, så er det også fint med mig. Så skal jeg bare... Fordi jeg har starten, you know? Så det er nok bedst, at du er ham, der farmer os, hvis du forstår, hvad jeg mener. Så skal du bare sende mig nogle penge engang imellem, når jeg lige skal bruge det. Men ja, sådan en fløjmaskine der, det kan altså også virkelig arbejde. Bare, ja, jeg skal lige have, så den selv finder på. Kan du sende ud? Nu kommer den første mål. Det er det normale mål. Ja, det er fint. Den der. Nu har jeg det der slow der. Det er nok okay. Fint. Nej, nu giver jeg sådan alt mit. Min hero, den... Jamen, jeg har ikke rigtig noget at bygge lige nu. Så skulle det bare være mere damage. Du skal have sådan en... Jeg tror ikke, vi skal have sådan en drej rundt ting der, by the way. Jeg tror bare, vi skal have en almindelig af dem. Kommer der. Ja. Prøv at freeze dem. Altså, de er sagt med der over HP. Så hvad altså, fanden? Hvad? Altså, måske vi skal bruge en straight super app, der kan lave damage på. Det kunne også godt. Ja, det kunne også godt være. Jeg tror ikke den her snestorm her played. Det tror jeg ikke var worth it. Jeg tror jeg skal meget den bedste snestorm. Ikke ret meget.
Jeg tror, det jeg skal gøre, det er, at jeg skal sætte en helikopter ned, der kan holde dem tilbage, så vi har mere tid til at dræbe dem. Ja, ja. Den mangler bare 3,5k. Har du 3,5k? Ja, men så bliver det min super ape i hvert fald ringe. Men jeg har selv de 1200. Så hvis du har de 3k, så vil vi kunne skubbe dem tilbage. Okay. Jeg skubber den. Så er jeg lige lidt på min egen... Hvor meget mangler vi? Jeg mangler 500. Ja. Sådan der. Jeg skal tage den der gang i super ape. Det er fint. Hvorfor poppede den ikke den her gang? Egentlig. Den popper nu. Der kommer de. Der kommer de. Yep. Det er godt at se det der fugle. Det er next level scratch, yep, der kommer yep, ind. Yep. Det er gode ting, det yep, der. Gode ting. Og der kommer med damage'en, og de ting holder dem hen. Han med godt. Hvis du skal lave plasma inden, så må du lige sige til. Fordi jeg kan sende til dig. Jamen, jeg mangler 2k, 3... Ja, jeg har. Jeg tror bare, vi mangler damage lige nu. Her, der kommer de. Yep, de bliver bare holdt tilbage af den der. Pisse godt, mand. De bliver bare skubbet tilbage. Der er ikke noget inde i dem, Milo. Nej, det er huge, faktisk. Ser du, hvor meget damage... Altså, det, man kan ikke skade bossen imens. Se nu, du tager bossen. 0 damage. Indtil vi har nakket. Jeg ser den. Det er faktisk sandt. Det er derfor, den ser så mærkelig ud, når den kommer ud. Det er fordi, den har det der... Send mig alle dine penge. Send mig alle dine penge, så får jeg dobbelt hånden på robotten. Yep. Du har fået dem. Yep, her kommer de. Stop for. Coolen der, ikke? Det er fint, så skal vi nok bare, vi skal bare have noget upgrade på ham, tænker jeg. Ja, nu går det godt nok stærkt med den boss. Ja, men nu skal vi lige passe lidt på, fordi de der... Vi slow down her. Nej, det var ikke det. Det ser godt nok ud til, vi virkelig har den. Ja, vi har den virkelig, det var ikke så meget det. Det var meget mere de der, den runde vi var ved, der kan din super ape, den kan ikke ramme dem. Okay, super. Runde 1. Nem. Der er 5 runder i alt, men jeg tror til gengæld, Ilo, at få rigtig mange af de der ubåde aber der. Tror du ikke stadigvæk, det er godt af helvede til? Jo, men det er til senere. Måske du skal lave flyvemaskinen, det ved jeg ikke, hvis jeg skal lave et ubåde. Ja, det er fint. Jeg skal nok... Jeg skal nok lave snestormdæmmeren. Okay. Ja, vi går altså hurtigt ned med damage lige nu. Yep. Ubåde dæmmer, de går også helt amok derop. Det er godt at se. Nej, altså lige nu kommer allerede nu her. Men den fik lige mere liv! Hold da op, var der mange af dem. Altså, der er ubegribeligt mange af dem, jo. Det er bare derud af dog. Men den healer hele tiden, den her. Ja, jeg ser det godt. Jeg slapper sådan en bitch herned. Og se, om den kan nå at deal noget damage til dem. Stover. Og det var for tidligt. Jeg tror ikke, vi har nogen problemer med den her. Det ser ud til, at vi chiller rimelig meget. Nu kommer der godt nok mange ind. Jeg giver dig masser af penge, Hans Hul. For satan, mand. Mild. Ja, jeg ser det, mand. Det er op til dig. Du skal også have noget. Yep, det er ganske udmærket. Jeg chiller sgu på det, vi har her. Du flyver, eller hvad du vil. Fik den lige mere liv, lige inden den skulle til at trigger. Det er fandme... Men hvorfor får den mere liv? Er det din Benjamin, eller hvad, der giver den det? Ja, det tror jeg ikke. Ej, det håber jeg, det virkelig heller ikke. Hvorfor fik han lige liv? Det var bare fordi, at det var lige mens han sagde Party Royale. Så jeg lige, at den fik mere liv. Det var Benjamin fra Max Flame, mand. Det kunne godt ske, at Benjamin lige var double-edged sword her i den her. Ej, det er så fint det her. Chiller fuldstændig. Ja, det er pillet, by the way. Jeg kan ikke have flere ubåde. 24k for at få det der opgraderede flyvemaskine der. Jeg ved ikke, om det er vores næste store ting. Det plejer at være ret stor power spike at få ind. Jeg giver det her. Hvor er alt den der? Hold da godt. Ja, vi har den mere med at være. Den der flyveren er opgraderet. Ja, det kan kun være der ikke. Jeg vil gerne opgradere. Ja, det er fint. Ja. Siger bare til, hvis du spørger. Men jeg vil bruge penge selv, men jeg tror, Det er rigtig agtigt opgradering. Nu vil jeg gerne have lov til at opgradere noget også. Den er altså meget mere liv, den her. Det var 60, den før. Men var det det? Ja. Vi skal faktisk bruge en god slat. En god slat damage her. Jeg giver lige speedbuff her. Blokken. Gode ting. Altså, vi har slet ikke poppet den eneste gang endnu. Har du meget damage deroppe? Ej, det er først nu, hvor super ape den kommer ind. Hvad er det? Miler. Der er meget
Ja, det healing der, det er godt nok. Det er noget strong. Der kommer en mørke fyr. Ja, men vi har ikke altså poppet den eneste gang, Ilo. Jeg ser godt. Den healer lidt hver eneste gang, lige til at poppe første gang. Jeg er lidt i tvivl om, hvad det er, der healer den. Det er virkelig et problem. Ja, jeg skulle tænke mig at lyve omkring. Den mister virkelig ikke noget liv overhovedet. Ja, det er godt sket. Hvad der sker? Jeg tror at på det her tidspunkt, at vi måske allerede... Den er stor, den der kommer ud af. Den døde ikke. Jeg tror... Vent. Den skal altså langt lige nu. Ja, det er sandt. Det var ikke... Kan du sende mig? Ja, det kan jeg godt. Jeg kan op på det der super-appen en gang her. Ja, jeg gør det. Giv den gas. Jeg tror, vi skal have en Gatling gunner ind mod den her. Det tror jeg virkelig også. Det kunne virkelig godt være lidt i tvivl om ring, hvorvidt det er nok det her. Jeg kan sende en Gatling gunner heroppe, men jeg ved ikke, om den når rigtigt at gøre særlig meget. Det er nok faktisk bedre herovre, hvor den får lidt... Den når ikke rigtigt at blive god. Dog. Ilo. Det er jo problemet, du. Altså, hvordan healer den så meget? Det er jo det, der ødelægger det fuldstændig. Det er den healer. Ja. Altså, den er jo healet for, altså, dobbelt i liv. Prøv at se, meget den healer hver gang. Yep. Den skal virkelig burstes. Kan man gøre et eller andet, der gør, den ikke healer eller sådan noget? Det tror jeg ikke er en ting i det spil her. Jeg tror bare ikke, vi dealer nok damage. Vi dealer det sådan, du ved, måske... Ikke i bursts nok, eller hvad man skal sige. Spring alle fem bossen for ven. Opbyg din økonomi, gør dine evner klar og udnytte tiden mellem niveauerne. Vind så fedt, konkurrere med andre, der er din bedste organisering. Grav herre lige sure bonuser for din abe og styrker sig selv. Altså på dansk, det er det mærkeligste at læse balloons. Altså, det er ikke glad til dansk. Det er ikke, der er ikke en sætning, der giver mening her. Gravherren, lige sure bonuser fra dine aber og styrker sig selv. Bonuser? Er det, at vi har buffet dem med abelandsbyen, eller hvad? Altså, jeg tror at måske, det er abelandsbyen, der gør det. Hvad er vores mål her til første boss? Det er at få nogle laser inde på ham med abemanden der, eller hvad er det lige? Skal jeg bruge min egen penge? Hvor er det rigtigt? Det er rigtigt, jeg skal lave en helikopter. Vi skulle have en flyvemaskine, vi skulle have en Gatling gunner. Vi skulle bruge en masse både på et eller andet tidspunkt også. Så er det nok bare i gang med at lave flere banke herover. Men jeg tror, jeg havde fire sidst. Low key, ikke også? Så at opgradere en af dine druids dernede til den der helt op, det er voldgodt, synes jeg. Vi gjorde det også sidste gang, men det er mere mod alle slags. Jeg ser dig. Jeg ser dig. Hold da op, det går stærkt. Nu ser du den, når den er inde. Ja. Ser du dens liv, dude? Brrrr. Ser du den? Det er stiften, dude. Den kom lige ind i dobbelt stift, så er det bare over. Stiften er giga value, dude. Bum. Var det toren eller tæren? Det var toren, ikke? Jo. Okay. Toren ned nu. Bum. Yep, gode ting. Der kommer den. Jeg hæver pengene, og så køber jeg flyet. Og... Jeg giver nok ham her lidt plads med øjne her. Tryk på knappen, så jeg kan styre min mand. Oh. Jeg minder mig om, at jeg fik ikke rigtig råd til... jeg fik ikke råd til at opgradere ham til dimmer den her gang. Så medmindre du sidder med 50k, det gør du ikke. Så får vi den ikke den her gang. Nej, jeg ser godt situationen. Men jeg tror med din stiftdimmer, så tror jeg, vi er ganske udmærket med. Det burde ikke være nødvendigt. Især hvis han ikke healer. Lige popper den der, så kan jeg lige gøre sådan der. Nice. Jeg tror ikke rigtigt, at jeg er et problem. Tror du? Vi prøver at kigge her engang. Jeg har 6k, og jeg kommer ikke til at få den. Jeg vil kunne opgradere min stift dog. Jamen, jeg tror, du kan få gatlingen også. Hvor er det? 60k? Jeg har 10. Så skal du ligge ind med en del penge der. Hvad har du lige nu? 30? Ja, så kan vi godt der. Jeg har 10k i banken, så lige nu der har jeg 20k, basically. Ja, så hæver dem for mig. Okay, yep, jeg leveler lige op en gang her. Hæver. Bum. Jeg har ham. Yep, se ham. Se livet på ham.
den er så boss. Bruger den ability'en der også. Det vælter ned i HP. Intet kan den gøre. Hop. Ja, men altså, den er så god. Du har evig ret. Den her, den er fandme value, den er. Jeg var faktisk lige ved at se en lille monkæs ud. Så fik vi den ene upgrade der. Så er vi godt med igen. Der har vi ham. Ja, der har vi ham. Damage er... Det er jo... Yep, vi har ingen problem med damage. Men er det her, hvor vi lige skal... Hold stille, yep, fordi de der sorte djævler der, de har sat med noget travlt med at komme ind. Der bliver altså lige nødt til hver eneste gang, at vi kommer i nærheden. Jeg kommer til at have mit freeze igen. Men jeg bliver simpelthen nødt til lige at slå ned, fordi de er så hurtige, altså. Jeg kan simpelthen ikke nå at se dem. Jeg har spil her, så de burde nærmest bare dø i min spil. Tror jeg, du har ret i. Yep, super. Men det er godt, jeg bliver lige nødt til at slå ned hver eneste gang, at den kommer op, fordi... Jeg kan ikke se dem ellers. Bruger jeg min spil, så nu burde de også dø igen. Men de har dævlig godt nok noget travlt. Det var bare der, hvor jeg springer. Nice, god ting. Æbemand, der er inde i midten. Kommer stadigvæk nogen op fra start af nu. Der. Og jeg er også her. Slower, bruger min abedimmer. Yep, der døde de. De har fandme noget fart på. Lige på så, vi ikke dræber dem for hurtigt nu, for jeg har ikke ability'en op lige nu. Kan du sikre væk frem? Ja, men jeg skal lige på at gøre det på 100 penge. Yep. 100, det kan ikke gøre det. Okay, bare sikre på ham igen. Den er klar nu. Jeg har alt det der point. Kommer ud her. Ja, perfekt. Det kan ikke gå galt. Men den når ikke engang derover jo. Det er jo ikke engang tæt ved det her. Ud med ham. Bum. Tilbage den der låst, mand. Det var firen. Så mangler vi den sidste. Ja, jeg har givet. Men fanden vil få solgt den fucking flyveplads der. Den er solgt allerede. Helvede, mand. Okay, så nu kan vi lave lidt mere damage på den her. Hvis du har mange penge, så kan jeg opgradere den der app der. Jeg har også opgradere en god chat stadig her. Hvad? Hvorfor synes jeg, jeg havde meget mere før? Nu er den ikke healet. Eller hvad? Jeg tror bare ikke, den er kommet ud over der, hvor du rigtig har forsvar nu. Altså, kan jeg købe dem her hele vejen? Masse ting her. Så mange ting som overhovedet muligt med. Bare ned med dem hele vejen. Jeg ser det, jeg sidder bare og spammer. Jeg får del med i hvert fald bare sat nogle stiftgunner lige nu. Det skal bare have noget damage, mand. Okay, så realistisk har vi lavet mere damage nu. Ja, du har vanvittigt mange penge, du ikke bruger. Så siger jeg bare til, jeg kan bruge dem. Fordi før der havde jeg den hurtige, den bedre super app. Jeg ved ikke lige helt, hvor jeg havde den fra. Så der er gæt af alle mine penge der. Nu skal vi lige på den her også. Ja, vi skal lige dræbe den rigtig af dem. Men den her gang har vi har slet ikke poppet en her, før havde vi. Ja, som vi nu skal dø. Godt at se. Skal være slut. Jeg sender dig alle mine penge lige her. Ja, det er sødt af dig, men det er slet ikke nok. Jeg ved ikke, hvordan jeg havde den bedre super i før. Du havde ikke købt alle de stiftmaskiner i hvert fald. Nej, men så meget koster det ikke. Jeg mangler 40.000. Og det så er sagt, så tror jeg ikke, det er helt dumt, jeg har købt alle de stift der. Jeg har slow claw også. Vi dealer mere damage den her gang, gør vi ikke? Jo, det ligner det godt, ikke? Åh, det tænker jeg da. Jeg kan virkelig ikke huske, hvor langt det lige var før, men... Jeg tænker da, at den havde næsten fuld liv, da den kom ind. Husk at skyde den der dimmer der, når den kom ud. Jeg tog mange penge igen. Der var 40.000 fra, at han lavede 2 rap. Ja. Jeg ved ikke, hvor hurtigt du fortjente de penge der. Altså, hvorfor er den, vi ikke kan skyde den lige nu? Det er på, der er sådan en grøn, der er han venstre. Åh, jeg ser den.
Ja, det er fandme ikke godt. Men det var fandme lang tid. Har du penge? Ja. Jeg har ikke godt. Så speeder vi, mens vi bare står lige her. Når vi kommer lidt lavere. Ja, jeg ser, jeg har også sådan en million stifter den her gang. Sådan der. Sådan alt, hvad jeg har, så her. Du er rødder, ja, jeg mangler et go. Jeg slår her. Okay, vi skal have nok alle de der konden nogen der. Jeg tror, vi er meget bedre med den her gang. Den er død her, ja. Det eneste var, at den... Altså, vi skal have poppet den halv øl i stedet. Yep. Jeg har både slow og min anden dimmer. Den gør så meget damage, den der super ability på den store, hvad du ved. Gør det? Vi skal op og nakke dem op til venstre her, fordi når jeg ser dem, jeg ser dem, jeg skyder det, vi kan stadig lige nu. Prøv lige, vi skal slow lidt her. Jeg gør den der, så er det hjemme. Nice. Og den der igen nu. Nice, gode ting. Jamen her, er du klar? Til det sidste smul. Yep. Den skal dø, jeg er klar til. Den der gik igennem. Den er bare der. Yep. Nice, fik den. Op i starten. Det er godt, den er lidt nogen. Oh my god, der blev dobbelt trykket i space, tror jeg. Ja, det gjorde der godt nok. Jeg ved dog begge to, vi er slow. Det er bare sidste damage på bossen her. Yep, når bossen over, så skal vi også klare runden. Men ja, det bliver nok ikke problemer. Bare vi fokuser bossen, så burde det ikke gå galt. Nice. Nice! Endelig! Endelig! We are the champions. Vi lige der efter det sidste af den her runde der. Bam! We keep on fighting. Til i 2 timer, 38 minutter.